God onsdag. Det er så onsdag den 27. Og tænk mig lige at lave sådan en live optælling. Jeg kom jo under over lidt over 15.000 subscribers, som jeg tænkte på, det kunne være rart. Min YouTube-kanal fylder i 8 år her. Den 13. august fylder Mongo TV 8 år. Hvis jeg rart, at jeg lige kommer over 15.000 subscriber. Det kom jeg også, så tak for det. Men det er altså 15.000 subscriber, så ikke satte mig på YouTube. Og så begyndte jeg at uploade alt det der engelske PDF for Wikipedia, og så mistede jeg subscriber, så var jeg kommet hen ned på 15.001 subscriber eller sådan noget. Og det er nærmest på 15.000 og lidt over 40. Det kan vi lige se nu, så. Så måske er vi lige op på over 15.100, så jeg ikke kommer under 15.000 subscriber igen, så er der i hvert fald sket lidt på min YouTube-kanal. Yes, 15.044. Så skal der lige over 15.100. Altså 15.000 og et par hundrede, så ryger det nok ikke lige sådan lige umiddelbart. Det går op, at jeg mister subscriber lige en periode, når jeg begynder på. Jeg har så ikke tænkt mig at stoppe med det der. De der PDF, jeg sidder og læser op på Wikipedia, der kommer mange hundrede af dem, tusind af dem og sådan. Så jeg kan ikke prøve, jeg skal bare købe sådan en harddisk hver gang til 900 kroner. Så jeg har så lidt et pause, lidt slags pause nu, men jeg kørte så American Truck Simulator, nu begynder at spille det der. En Tropia Universe spil. Det er et online spil, hvor det er rigtig penge, altså penge til ammunition. Ammo skal man altså selv putte ind, så det er sådan lidt farligt økonomisk spil for mig at spille. Yes, det er vist den sæde, vi har her. Lad os skrive det på. Men jeg kom der over 15.000, men klar, jeg vil gerne, meget gerne over 20.000 subscriber, også mere. Også 30, 40, 50 og sådan noget, fordi hvis jeg skulle være en rigtig YouTuber og sådan noget, så er det altså ikke nok at bare have 20-30.000 subscriber. Nej, jeg kan ikke forstå, hvorfor de andre, mange andre danske YouTuber skal have over 100.000 subscriber. Ja, jeg kun ikke engang har 20.000, jeg laver jo, jeg er den, der laver mest video i hele Danmark der nogensinde, jo. Så. Men nu kan vi skrive jamen vi fortsætter så der. Jeg kan ikke huske, hvad jeg har gjort det der med. Bare skrive noget, så bare skrive noget. Jeg har en nummer også, så jeg kan ikke huske alt det mærkelige, jeg sidder og laver der. Lad os bare skrive, men det er så video 57 eller sådan noget. Det kan godt være, det har noget at gøre med mit videonummer. Lad os bare skrive 15.044, men der var jeg så lige nede på, og det er så den 27.7. 27.7.2000. Og så skriver jeg plus geo, det er, når jeg kigger på geografi. I USA er visninger steget til 3.500 i de der perioder der. Det kan man gå ind og se, jeg kan bare ikke huske det. Når man går ind og kigger på, hvis man gør, man siger se mere, så vælger man geografi. Ja, det er så faldet voldsomt. Det er kun 950 visninger på USA. Det kan vi bare skrive, det er så faldet til en tredjedel. Så jeg har ikke fået sådan et stort gennembrud i USA endnu med 10.000 vis af visninger med mit Lego video eller game video eller sådan noget. Med 1.950 visninger. 0,8% er fra USA, 950. Jamen, så kan jeg skrive 0,8%, det har jeg ikke skrevet procent. Men 1% af mine visninger er fra USA. Men altså også fra Tyskland.
Og så 900 visninger fra Tyskland og Sverige og England. 87% af mine visninger er fra Danmark. Kan vi selvfølgelig også skrive 87,8%.dk. Kan bare skrive sådan noget ned der. Og også Indien og sådan noget. Der bor altså, jeg har 84 videoer fra Indien, men der bor altså 1.200 min muskler løs. Der bor 1,2 milliarder mennesker i Indien, så her 100 visninger fra Indien er ikke sådan voldsomt. Så det kan jeg selvfølgelig også uploade. Så den er 15.400. 15.044.